Nej, det er vi gang. Ja, det var lidt dumt. Hvad er der sket? Jeg kørte ind i en væg med en motorcykel. Jeg kom kørende på motorcykel, og så havde jeg for meget fart på. Og så drejede jeg sådan lidt til venstre for at slippe væk fra muren. Og så kom jeg helt ind til muren, og så kunne jeg ligesom mærke, at benet og motorcyklen blev ligesom slynget ind mod muren. Motorcyklen røg væk, og jeg kunne ligesom mærke eller se mit ben, ligesom det gjorde lidt sådan med min fod. Det knækker lidt rundt. Ja, men så knækkede jeg nogen bare tilbage igen. Så det var Nå, det var da heldigt. Det gør ondt, kan jeg se. Ja. Ja, du er ikke så glad for en liberal nogen steder. Er det værst her på indersiden? Det gør faktisk ikke så ondt igen, men altså, det gør jo. Det vil man så gøre. Nå. Lidt. Nej, det gør faktisk ikke så ondt, ikke? Nej. Det gør det faktisk ikke. Der er du øm. Nej, heller ikke så meget. Det er bare, fordi jeg ikke kan lide det, tror jeg. Men jeg trykker dig, gør ondt så. Nej. Nej. Det gør det faktisk ikke. Hvordan er det hævet? Der er du ikke glad for det. Ja. Hvad med her ved knæet? Nej. Nej, det er ligesom, det er bare det er dernede, altså, det er helt koncentreret om en fod der. Det kan du ikke lide. Nej, men det kan heller ikke overdrevet ondt med det, altså. Men altså, Det kan jeg se. man er lidt pyret. Kan du ligge på ryggen? Hvad? Kan du ligge på ryggen? Det ved jeg ikke. Hvor ligger den? Nå. Og så stræk benet ud. Rolig nu. Ja, prøv at strække benet op på knæet. Du skal nok knæet? godt. Ja, i knæet. Det er knæet, du skal strække. Du har ikke noget i knæet, vel? Nej. Nej, hvorfor kan du ikke strække ud? Det er fordi, når jeg strækker, så er det ligesom at gøre noget der. Ja, okay. Men jeg trykker godt ondt her også. Nej, overhovedet ikke. Ikke deroppe. Nej, heller ikke der. Der. Nej, det var først, at det går. Der begynder det at gå lidt ud. Der gør det ondt. Der gør det ondt, ja. Men det er som om, at hvis jeg skal strække det ud, ikke, så begynder det at gøre ondt lige dernede omkring lige der. Vi kan bare prøve. Nej, prøv bare at ligge stille. Ja, det er helt okay. Det er ligesom om, at det faktisk gør sådan, at det klikker. Ja, det kan jeg godt mærke. Nej, det kan jeg ikke lide. Det klikker ikke. Kan du bevæge foden? Kan du vippe med den? Og de anklen. Men du kan godt mærke, at jeg rører ved dig herude, ikke også? Ja, det er dejligt. Ja, vi skal lige have taget et røntgenbillede af dit ben. Ja. Prøv bare, nu lægger jeg den lige ned her. Og så den her. Der gør det ondt dernede. Nedenunder der, hvor der lige rører. Nedenunder, ikke? Dernede. Nej, deroppe. Lige der omkring. Ja. Ja! Ej, jeg er nok også bare lidt pyldret, ikke altså? Men ligesom at det klikker lidt ind i, ikke? Jeg kan godt lide. Prøv bare at lægge den stille. Ja. Men jeg også vil have det lidt på ryggen. Må jeg gerne lige på ryggen? Hvad er det? Du må ligge, som du vil. Bare du ligger stille. Skal du prøve det? Nej, det er ikke så... Ej, det er lidt ulækkert på benene, det her. Det er ligesom om, der er lidt galt om det ben der. Er det bedre? Ligger du bedst på siden? Ja. Gør jeg. Jeg bestiller en røntgenbillede. Ja. Så er der en. Lad mig se, hvor hænderne var oppe.